Den fedeste oplevelse, jeg har haft af musikalsk på højskolen, det var, hvor vi spillede en sang, hvor jeg bare fik lov til at kunne fuldstændig ud. Og så fik jeg lov til bare at synge lige, hvad jeg ville. Og det var sådan, jeg opdagede bare nogle sider af min egen stemme, som jeg aldrig har set før. Og jeg tog nogle toner, som jeg slet ikke vidste, jeg kunne tage. Altså, det var helt vildt, og det var næsten sådan ud af kroppen oplevelse for mig. Man får lov til at møde noget ny musik, eller det giver en noget ny musik og siger, at det her, det skal du prøve at spille. Og det vil man måske ikke have fundet frem til derhjemme. Man vil måske ikke lige have hævet det her nodeark frem og så have sagt, nu spiller I den her sang. Både på kongas og på bas og på klaver, eller hvad man nu ellers kan få fat i. Det giver selvfølgelig et helt nyt perspektiv på hele musikverdenen. På alt det, man kan. Det handler enormt meget om, hvad individet ligesom giver til kollektivet. Altså, det handler ikke bare om, at man er en masse mennesker samlet, og så mødes man til morgensamling og frokost sammen og sådan noget. Det handler virkelig om at engagere sig, også i hinandens liv, og at man søger hinanden. Man vil så gerne hinanden det bedste, og det handler også om, at man, ligesom, at man giver noget af sig selv. Der er også et eller andet helt specielt ved at have det der samvær omkring at spille musik sammen. Altså, man lærer hinanden at kende på en helt anden måde. Også fordi jeg er meget sårbart at vise, hvad man kan på et instrument, eller hvad man kan med sin stemme. Men det, man ligesom har som fællesmål, det er at lære hinanden rigtig godt at kende, og selvfølgelig altså, engagere sig i det her sociale fællesskab. Og når man engagerer sig i et fællesskab med andre, så for uden at lære dem at kende, så lærer man også nogle sider af sig selv at kende, som man ikke nødvendigvis har set før.